Hej, Kraps! Så blev det april måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Når det så er sagt, så er den her øh, video til Kraps, Sol, måne og Ascendant. Og jeg vil altid anbefale dig at se din måne og ascendant video for nogle måneder, vil de altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det er sagt, så lad os komme videre til din læsning, fordi wow, altså sikke en udvikling, der sker med dig indvendigt. Øhm, du er øh, du er simpelthen nået dertil, hvor nok er nok, øhm, nu, øh, enten, enten så er du simpelthen røget ned i et hul, psykisk, øh, eller også øh, er du bare nået dertil, hvor du vil have mere. Men det korte og det lange, det er i hvert fald bare, at, øh, at der skal ske en forandring. Fordi øh, det, det, det fungerer ikke, der hvor du er lige nu. Så, så gå mod bedre tider, og tag en beslutning om, og, og ville noget andet. Noget andet, det kan være en, det kan være en ny livsstil. Det kan være en øh, simpelthen, at du har altid drømt om at, øh, hvad hedder det, øh, at rejse jorden rundt øh, sammen med familien, og, øh, og nu går du i gang med, med planlægning. Nu går I i gang med, med planlægningen. Du vender dig om mod noget nyt, noget der fremmer dig, noget der booster dig, noget der er rigtig godt for dig. Øhm, så er der hele dit selvværd i hele den her proces, fordi at det, det er ligesom om, at når den her beslutningstagen først er gået i gang, når du først beslutter dig for, at nu vil du, nu vil du videre, øhm, så sker der altså ting og sager heroppe positivt. Øhm, din, din intuition er stærkere end nogensinde. Du er virkelig i kontakt med dig selv, med dit indre, med din mavefornemmelse, med dit højere selv og universet. Øh, der er der er mange energier, der kommer til dig, og, og, og for mange vil du altså for mange er vil simpelthen kunne mærke hvordan øh, hvordan energien fosser igennem, altså hvordan du hvordan du er kanal Uh, uanset om vi taler om om healing, måske du arbejder som massør, eller bare det her med at lægge ligge din hånd på et andet menneske, så nærmest som om der sker en kemisk reaktion. Der er så meget energi i dig lige nu. Positiv energi. Øhm... Um. Og, og som sagt så, så, som, som du ligesom tager den her beslutning om at nu skal du videre at, at, at der er noget du gerne vil opnå øh, så, så stiger dit selvværd du har også fået du har fået naren og naren han tager nye chancer han, han gør noget uden at han slår hovedet fra, og så går han efter sit hjerte. Så, så, hvis du er i tvivl om, hvad din retning skal være i den her udvikling, som du står i lige nu, så har jeg lyst til at sige til dig, så sæt dig ned og lave et mindmap. Folk de er lidt trætte af det, fordi jeg nævner det hele tiden. Altså, jeg er lidt en sokker for, for mindmaps, efter jeg startede på studie. Men det er bare sådan en god måde at, at, få et overblik. Så find ud af, hvad det egentlig, du godt kunne tænke dig at opnå vil du gerne være bedre til at sy? Øh, vil du gerne øh, tjene nogle flere penge til din, øh, til din familie, så I har råd til at komme ud og rejse? Øh, vil du gerne stoppe med at ryge? Vil du gerne tage lidt mere på? Vil du gerne øh, lære dig selv noget bedre at kende? Jamen, altså mulighederne er mange. Men øh, hvad, er det, hvad er det du egentlig gerne vil opnå? Øh, og så, og så lidt slå hovedet fra, og så gør det, dit hjerte fortæller dig. Er rigtigt. Så måske har du luret lidt på et øh, kursus i længere tid. Så er det altså i april måned, at du, øh, at du smider alle de her undskyldninger og kommer i gang. Smider alle de her undskyldninger og kommer ned i et træningscenter. Smider alle de her undskyldninger og søger det her job, som du altid har drømt om. Fordi det er det, der er vejen frem. Og så har du altså også fået den her, øh, det her, den her følelse af, at du har, du har fandme styr på dine din indre øh, følelser. Du har styr på øh, din følelsesmæssige liv er i balance. Og du, du, du har fået øjnene op for hvad du er. Værd. Og når du har det, så er det bare så meget nemmere at få tingene til at flyde øh, både praktisk men også følelsesmæssigt fordi du, fordi du kan finde ud af at sige fra så er der altså noget med noget der er noget med økonomien der er noget omkring øh, nye muligheder inden for arbejde uddannelse øh, hvad hedder det Altså alt, hvad der egentlig berører din økonomi. Der er, der er noget nyt på vej der. Øhm, jeg ser ikke noget skift. Altså, Jeg ser ikke, at, at, at du for eksempel skifter arbejde, eller øhm, får, et, får et arbejde, hvis du ikke har noget arbejde. Øhm, men men jeg, ser en, jeg ser altså en forbedring. Øhm, og der, er altså, der ligger altså også noget research. Altså der ligger... Der ligger noget, noget, noget forarbejde, noget du skal undersøge, noget du skal dykke lidt, lidt dybere i øhm, for at få øh, for, for ligevægt, eller for at få for balance, eller for at, for at kunne trække de rigtige tråde. Det håber jeg giver mening. Så er der noget med nogle cykluser. De her cykluser, som er, er altså, at du er, du er på vej til at, at starte noget nyt, nogle nye cykluser er gået i gang. For dig. Øhm. Og, øh, og, det, og det ser jeg altså som varende resten af, af året. Der er virkelig fokus på på det her med at booste dig selv med kærlighed, energi og glæde. Det her med at vælte sig i positive energier og, øh, og gøre det, der er godt for dig. Så har jeg trukket nogle englekort til dig. Og, øh, og du har fået kortet forberede dig. Så du skal altså forberede dig til, eller forberede dig på, at der lige om lidt sker en, øh, en kæmpe forandring. Du skal ikke nøjes. Du skal sætte barrieren højt og forvente mere af dig selv og andre. Så igen det her med, din selvtillid, dit selvværd, det, er, det stiger virkelig her i april måned. Og, og i forbindelse med, at du simpelthen rent mentalt går i gang med den her forberedelse på, hvor er det, du vil hen af? Øh, er det et andet arbejde? Er det en anden bolig? Vil du ud af dit forhold? Er det en rejse, du gerne vil på? Øh, vil du gerne øh, stoppe med at ryge? Øh, whatever. Altså... Men hele det her med at, øh, at sætte dig et mål, og så fuldføre det. Så har du fået kortet, du har skjulte kræfter. Så på det her med energierne, de er virkelig, virkelig stærke for dig her i, øh, i april måned. Måske du ikke, øh, måske du ikke har lagt mærke til de evner, du har. Øh, måske du ikke er i større berøring med med din spirituelle sider, men din intuition er skarp. Så lyt til din intuition, lyt til din mavefornemmelse, det her sus i maven, den her følelse af, at din krop reagerer og siger, nej, nu skal jeg ikke gå videre, altså, nu, jeg må hellere stoppe her. Lyt til den, fordi din intuition øh, kan virkelig guide dig langt her i april måned. Og mirakler sker, og mirakler sker også for dig. Så så længe at du tror på, at det, at det kan lykkes, så længe du har et ønske om, at det kan lykkes, så skal det nok gå. Og du, du når ikke det her mål i april måned, men du begynder på det i april måned. Øhm, og så den her med, lad ikke solen gå ned over din frede. så uanset hvad der hvad der sidder i dit indre og nærer dig, så giv slip. Det skal, ikke, det skal ikke spise din glæde og din, din harmoni og din lykke. Så, så giv slip på, øh, på gamle energier. Øh, det, kan være, øh, det kan være, at du går og bærer nag over noget. Prøv at frigive det. Altså, giv det til universet. Øh, fordi det, det hører ikke til dig længere. For du skal videre. Og så har du fået kortet. Giv slip og træk vejret. Så husk. Træk vejret. Giv tid. Giv tid. til, at du kan fordøje alt det, der sker her i april måned. Fordi det, der er så mange... Der, der sker så meget inde i dig og du, øh, og du kommer altså til at være frontløberen. Du kommer til at være den andre retter henvendelse til fremmedrettet, når det er sådan, at de har brug for hjælp. Øh, men, men her i april måned, der tager du din første spædestik. Øh, spædestik, <laughs> hvis ellers jeg kunne snakke. Øh, og så kaster du dig ud i det her nye eventyr uden sikkerhedsnet, uden noget som helst, bare velvidende, at du har brug for den her forandring, og du kommer til at sejre så meget. Når det er sagt, så trækker jeg lige så trækker jeg lige en krystal, som du skal kunne styrke dig på her i april måned. Kære krops en krystal, som du kan styrke dig på her i april måned. En kajanit. Skab tid til at pleje dig selv. Det er essentielt, at du tager dig godt af dig selv lige nu. Så apropos det her med at gå nye veje. Gå nye veje, der booster dig, der gør noget godt for dig. Nogle gode beslutninger. Det var hvad jeg havde til dig her for april måned. Jeg håber du får en helt igennem fantastisk måned. Tak fordi du kiggede med. Del, like og kommenter ende min øh, min opslag. Det betyder alverden for mig. Og ellers så ses vi i maj måned til en ny læsning. Ha' det godt. Hej.